Not today anyway. Knæp dig selv, Guxi. Hvad? Man kan høre, når du recorder. Hvad tror du, Møgsbæk? Ja, der går ikke lang tid, så han glemte det, du. Dut dig selv, mand! Den sang, den er fandme OP. Da farfar var ung. Og stil mit ekstra ben, den er broken. I'm hoping to my ass. Har du set det der screenshot, jeg sendte til dig, eller hvad? Now er stil det lille lum med et ekstra ben, det lille lum. Guxi, det tror jeg ikke, han har. Jo, Jeg er ikke sikker. i regneslud, der bajer folk mig altid ud. Han har allerede glemt det. Jo, det var det, jeg sagde. Fuck da lort. Vandt i jeres game, eller hvad? For helvede, ja. Modified carrier. Vi må ikke dig, Ole! Hvad fanden er det for en kæt inde på LOL.dk? Du spørger om mad. Live Ole, tænker kun på drukker piger. Han drikker bajer, han sniffer lighter, og så når han rigtig hygger sig, så ryger han has. Næste. Hvad fanden skal vi nu høre? Du er så fucking dope. Norsk musik for Ja, det skulle man fandme tro, du var lige nu der. Ja. Den dopet på høj plan, mand. Ja. Jeg er ikke dope. Bams sted. Nej, du er ikke dope, du er dopet. Hvad med dig selv der? Du er da bare en taber. Der bajer folk mig altid ud. Jo, sten dit lille. Arne, Mør det ikke stop, ikke? Lom. Det er broken, det der, Charlie. Det er ikke for sjov. Det er ikke for sarte sjæl. Arne, how the fuck?